Hallo så YouTube, velkommen til. Mit navn er Tordenskjold, og endnu en gang, der er vi inde i Minecraft, og jeg har glædet mig helt vildt meget til i dag. Fordi i dag, der skal vi kigge lidt nærmere på, på udformningen af, vores slot, eller hvad skal man sige, jordområde det i hvert fald. Det er jo sådan, at i sidste episode, tror jeg, der forberedte jeg jo det her område. Jeg har fladet det meget ud, i hvert fald i forhold til, hvad det lignede førhen. I kan se alle toppene hele vejen, det er jo skåret af. Og i denne episode så vil jeg arbejde lidt på at terraform. Men det er noget jeg gør til en af de sidste klip i episoden. Der sørger jeg ligesom for at der kommer sådan en jordkant hele vejen her. For eksempel her, og så også de rundt om de andre steder. Fordi at jeg tænkte, at vi skal have sådan en stor platform af en arp, men samtidig at det ser lidt naturligt ud. Og så oven på den platform, der skal vi altså have vores mægtige slot, og det er jo lækkert nok. Senere ind, så skal vi også bygge en lille by, tror jeg, hvor vi kan have nogle villagers og alt muligt andet i. Det bliver lækkert. Og en anden ting, jeg glemte at sige i sidste afsnit, det var, at jeg fandt vores hest igen. Ham her. Ham vi ikke nåede at give et navn. Ham der som blev væk. Nej, det var ham her. Det var sådan det var. Jeg smuttede over for at hente en ny hest. Og så da jeg kom tilbage, pup, så var han der igen. Jeg ved ikke lige hvad der skete, men nu har vi altså to heste. Ham her var ikke særlig hurtig, men denne her ikke også. Den er Speedy Gonzales, siger jeg til dig. Upti, hopper lige. Den er Speedy Gonzales, i hvert fald i forhold til ham den anden. Som I kan se her, så kører det bare derudad. Så det er altså den her hest, vi bruger til at transportere med. Og så den anden, det kan være den kongelige galophest eller mærkeligt. Men ja, i hvert fald, til at starte med, så skal vi jo lige resumere, hvad vi egentlig fandt i sidste episode. Og vi fandt jo en masse ting, da vi var nede og mine. Som I kan se, så er en chest fyldt med jord, fordi jeg har terraformet en del. Men i hvert fald, vi smider lige en ny test. Det gør vi sådan der. Nå nej, de kan ikke sættes ved siden af hinanden. Hvad gør man så? Kan man så? Nej, det kan man heller ikke. Kan man? Nej, okay. Så placerer vi den her. Hvis det skal være så besværligt. Her tænker jeg, at vi har alle vores mere dyrebare ting. Nå ja, jeg fandt en masse ink sacks. Eller ja. Fordi at da jeg var nede af mine, der er der jo sådan nogle vandstrømme, og der blev altså ved med at komme, blæksprutter ned i de vandstrømme, og det gjorde altså så, at blæksprutterne de døde, fordi at der skete lidt eller andet med dem, de suffocated eller mærkeligt. Jeg smed lige den ud, og pilen vil jeg faktisk gerne beholde. Jeg tænker egentlig, at det kunne være smart, at vi lavede en bue. Jeg er lige tilbage om to, og jeg er tilbage. Jeg skulle lige have en ordentlig hostetur, men i hvert fald, som sagt, pilen den beholder vi, glasflasken den kan vi godt smide ud, det er ikke fordi, altså, den må I spise. Pas på, I ikke skærer på glasset. Men i hvert fald, der er noget mere kød. Kød. Vi fandt et name tag, vi fandt jo en spawner i sidste episode også, og det er jo rigtig, rigtig lækkert, fordi der fandt vi et name tag, og så fandt vi horse armor, og det kan vi egentlig putte på. Hvem skal have? Jeg tænker vores transportheste, eller hvad man kalder det. Ej, prøv at se hvor nuttet den ser ud. Det kan jeg godt lide det der. Men ja, og så fandt vi jo en masse obsidian. Og det gjorde vi jo henne i smeden derhenne. Og nu hvor vi har, hvor mange skal bruge til at lave en portal. Det er 2, det er 4, det er... Er det 10? 6 i siden. Og så 4, ja, det er 10. Vi skal bruge 10, og derfor så laver vi lige en diamant pickaxe, fordi så tænker jeg, at vi leger badass, og så går vi lige ned og skaffer noget obsidian, fordi det kan også være, at der er noget lava på toppen. Det vil jeg hellere egentlig, fordi jeg er ikke så glad for at gå ned. Jeg synes, det er skræmmende at være dernede og muligt. Har vi vores vandspand med? Det har vi. Jeg kan ikke lige frem se noget på toppen. Måske herhenne. Hvis vi er heldige, det tror jeg ikke vi er. Jeg tror bare det er en lave eller en vandpøl, og det er bare det også. Vi har en masse at køre der, det er jo, jeg vil lige i hvert fald ned der, gutter.
Og var lavet ret, der er faktisk noget lavet lige der. Men jeg tror kun, det er en enkelt, og det er jo ikke så godt igen. Hvis vi lige... Sup! Der er jern. Vi kan godt bruge noget jern, fordi at... Næste step, det er, at vi kommer til Nether, fordi at... vi har jo en masse bør, vi har obsidian, vi har diamanter. Og vi kan da lige så godt hurtigst muligt komme i gang med at enchante ting. Fordi så arbejder vi hurtigere, og det kan godt bruges i hvert fald, når man skal lave sig et kæmpe slot. Tænker lige at mine op her, kan jeg mine ind med op? Ja, det kunne jeg gøre. Vi skal jo lave et kæmpe slot, og der skal altså en del mine arbejde til. Der er noget med jern der. Vi vil faktisk gerne have alt jern med. Kan vi ikke bare placere den der? Jo. Det trick jeg så på YouTube for en dag siden. Jeg tog lidt smule kig på, hvad for nogle tricks man kan gøre i Minecraft. For at gøre det lettere på en, eller for en hedder det. Det var faktisk helt tilfældigt, at jeg faldt over den video, fordi jeg var i gang med at finde nogle løsninger på mine videoproblemer og sådan lidt af hvert. Eller Minecraft-problemer generelt. Så nu ser vi her. Hvor meget jern har vi? Vi har 19 jern. Det er ekstremt meget, faktisk. Jeg kan se, det er ved at blive nat. Så skal vi ikke lige se, om... Se! Der er endnu en blæksprut, der bare død og borte. Hup til. Så. Fik vi lige den første obsidian i hvert fald. Så mangler vi to endnu. Kan vi nå det, inden det bliver nat? Fordi det kunne jo være lækkert. Ej, jeg kom lige i tanke om noget, gutter. Vi skal jo også... hvad var jeg at sige? Vi skal jo også have obsidian til et enchantment table. Så vi skal jo i realitet... Der var mere kul der, det ved jeg godt. Vi skal jo i realiteten have meget mere end bare de der par stykker der. Jeg tror lige, jeg tager den her væk. Jeg er ikke lige, at den er der. Hej Creeper. Hvis du bare bliver der og chiller, så chiller jeg herovre på min side. Det må jeg undskylde. Vi tager lige stenpickaxe. Nu har vi den jo. Men vi mangler 4 obsidian til enchantment table også. Og det vil jo sige, at vi sådan set mangler 14 i alt. Er det ikke sådan? Tror jeg. Og det må det da være. Og vi har 8 nu. Det vil sige, at vi mangler 6 mere. Og 6 stykker obsidian. Ja. Lad os nu se, om vi kan få anskaffet os det. Det håber jeg i hvert fald. Vi skal lige have gjort noget her, så de ikke kan komme op. Sådan. Nu kan de ikke komme den her vej i hvert fald. Kunne vi... Ja tak, også den der. Whoop til. Hov, så jeg mener med diamant pickaxe. Det går nok. Altså, jeg tror den kan holde til det. Altså i hvert fald noget slå diamant. Og jeg har stadig ikke fået repareret mit svær, og det er jo der er jo ikke så meget at gøre ved. Nu skal jeg lige op her. Op til. Hvad er der her? Der er en blindgyde, det er også i orden. Fordi nu ved jeg, at der er en blindgyde heroppe. Så ved vi, så skal vi ikke derop igen. Det er jo altid lækkert nok, det er det da. Og vi tager lige alt jernet med, fordi at jeg tænker, at jeg vil lave noget jernarmor, inden jeg går ned der. Jeg tænker ikke, at vi når at komme i netter i det her afsnit. Fordi... Eller måske gør vi. Det er fordi, jeg vakler... Har vi noget... Det har vi faktisk. Det er fordi, jeg vakler lidt med, at... Med at jeg gerne vil have skaffet de der XP, og der skal vi jo til Nether, så det kan godt være, at vi skal til Nether, men. Hvis vi har tid, så tager vi til Nether i det afsnit, hvis vi ikke har tid, så tager vi ikke til Nether i det afsnit. Det er lige noget, jeg afgør, når vi når derhenad. Fordi det kunne være lækkert nok at få, hvad hedder det? Det kunne jo være lækkert nok at få nogle levels, før vi begynder at terraforme meget mere, fordi så er vi hurtigere, så er vi mere produktive. Der var lava der. Jeg troede lige, mit vand gik til spil. Det gjorde det heldigvis ikke. Jeg hader, når vand det går til spil, fordi man kommer til at placere det forkert eller andet mærkende. Hvis jeg nu gerne vil springe herop lige om lidt, når der kommer lava her, er jeg tænkt nok.
Upti. Og ja, jeg var lige ved at fange mig selv der, men det gik, det gik. Nå, lad os se. Der bliver nok ikke så meget klip i det afsnit, for jeg tænker, at det er lidt hygge. Det er det da. Og grund. Og når ja, vi skulle have obsidian. Det havde jeg nærmest glemt. Så. Jeg glemmer hurtigt. Det er skidt, men det er vel okay, kan man sige. Up til. Jeg tror, den er sikker, at vi tager. Så den tager vi altså lige. Nu skal jeg se. Hvor mange var det, vi manglede? Det kan jeg ikke huske. Men det tjekker vi der op på lige nu. Vi har to, og vi har 7 dage. Det vil sige, at vi mangler... Det vil sige, at vi mangler 4 efter den her. Gutter, når jeg lige har minet de sidste 4 her, så kommer jeg tilbage. Så jeg er tilbage, gutter. Jeg fik som sagt hugget de 7 stykker obsidian, vi skulle have. Og det var jo hernede, vi fandt... der er en creeper der igen. Hvad kommer du ikke lige over at lege? Der er noget redstone. Holy moly, der er mange monstre. Jeg er ikke så glad for alle de. Hej. Hej. Au. Nej. Hvor var den kom fra? Den kom der fra et eller andet sted. Der er flere gutter. Au. Det går ned det der. Det tror jeg ikke vi går igen i hvert fald. Der var noget jern der, der slet ikke set. Det tager vi da lige med den rigtige pickaxe. Vi tager stenpickaxen. Gør vi da. Men jeg er sådan lidt skræmt over... kommer vi lave nu? Ej, det gør vi ikke. Jeg er sådan lidt skræmt over de der monstre, fordi at... Det kan godt være, at vi ikke er særlig langt væk fra sporen af. Vi er nærmest oven i sporen. Det var et fantastisk sporen, vi spawnede i, og... hvad er det deroppe? Det er bare jord. Og det sjoveste ved det hele, det er, at jeg er ikke sådan let efter noget seed eller noget, så vi tog bare et random map. Så er det jo rigtig lækkert, at vi fik det spawn, vi har. Dog har jeg fundet frem til seedet, og det vil selvfølgelig være i alle mine beskrivelser i den her singleplayer Dims Let's Play. Der vil selvfølgelig være seed, og jeg skal nok lige se, om jeg ikke også kan få smidt shader pack linket i beskrivelsen også. Man skal selvfølgelig have op til fejl. Man selvfølgelig have Optifine installeret for at kunne få shader packs på. Det er i hvert fald det jeg har erfaret. Jeg ved jo ikke farvel. Jeg ved jo ikke om det er sandt eller der er andre måder at gøre det på. Jeg ved bare, at det er sådan, jeg har det. Whoopty, der er masser. Ej, der er så mange squids, der dør, og jeg tror, de spawner, og så... Det er nærmest sådan en squid farm. Det er lækkert nok, fordi, hey, så skal vi ikke tænke på at skaffe... Inksack senere. Der er mere herinde. Den tager jeg da lige med. Jeg er lidt i tvivl om, hvordan vi kommer op. Og jeg tænker også, hey, det er måske på stedet, at vi lige får lavet en trappe op. Men jeg er stadig lidt down, så jeg tror bare, vi tager vand op med det vandtrik, jeg kunne. Vi kommer op her. Jeg vil gerne op nu, tak. Jeg er lidt bange for at drukne, men samtidig så har jeg også meget nemt ved at falde ned. Så det er lige sådan en god variation af begge dele, man lige skal sørge for at på. Den her vandstrøm, den går til siden, det kan jeg ikke lide. Jeg kan ikke se noget nu. Hvor er vandstrømmen? Okay. Whoop det. Sådan, så er vi op. Og det er jo lækker. Det er nat. Det kunne jeg have sagt mig selv. Hallo? Nej. Jeg vil ikke være med. Bam. Gutter, så I det der? Løb. Så I var tæt på den der zombie, den? Du skyder ikke min hest. Nej. Jeg ved... Au. Vand. Jeg ved det godt, hvor de der...
Åh nej, vi er nødt til at gå hen og se villagen, for jeg ved da godt, hvor de zombier de kommer fra. Nej. Nej, bare min villager ikke kommet noget til. Kan jo ikke have, at det er en village uden villagers. Hallo? Nej. Åh nej. I må ikke sige, at de alle er blevet forvandlet. Hallo? De er i sikkerhed. En er i hvert fald. En er ikke mange. To. Okay. Så nogen, de er altså i sikkerhed, nogle af dem. Det er godt. Er der en smed et eller andet sted? Hej smed. Kul. Og emerald. Okay. Ja, det er jo ikke verdens bedste deals. Har vi en smed herinde? Det har vi faktisk. Kul. Og... Den er faktisk ret god. Og jeg er godt klar hvorfor. Det er fordi den har self-touch. Og hvis man er for sådan en fyr som mig, som elsker self-touch. Nok ikke lige på en skov. Men elsker self-touch. Så vil jeg også forstå hvorfor. Det self-touch, det gør at vi kan have græs. Og græsblokke. Og vi kan alle mulige andre blokke, som vi ikke kunne før. For eksempel is kan vi også tage. Og sådan lidt af hvert. Og det kan vi altså tage med den skov der. Der var det ved brød. Bum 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 bum. Jeg kan se at vi lige tager en lige smider ting ind. Og jeg kan se at afsnuddet det er faktisk allerede begyndt at være der hen af, hvor vi skal tage afslut, men der er stadigvæk nogle minutter endnu. Og de minutter bruger vi altså på, i stedet for at tage fra en dag, så bruger vi dem altså på at tage den nedad. Bare lige sådan en hurtig små kig. Bare lige. Så et hurtigt små kig. Op til. Hvor skal de ikke være der? Hallo, kul. Du kommer derind. Gør du også der? Okay, det vi starter med at bygge, det er en portal. Og der skal bruge 7. Skal vi ikke? Nej, der skal bruge 10 torden. Og så hvis vi lige gør sådan her. Okay, jeg gider ikke høre på portalen hele tiden. Så det vi gør. Det vi gør, det er, at vi placerer den her. Jeg passer på, at jeg ikke gør det her. 1, 2, 3. Og 1, 3. Og whoopty. Sådan. Og man har bare noget flint og noget... Hvor flint? Det har jeg ikke lige tænkt over. Det kan være, det er herinde et eller andet sted. Jeg ved faktisk, det er herinde et eller andet sted. Hvis det ikke er i sådan en sø her, så er det... Hallo? Er det ikke? Var det ikke? Eller nu taler om flint. Jeg mener... Nej, det er andesite. Nå. Er det så flint herinde? Eller gravel herinde? Det er sådan det hed. Hallo? Nej, okay. Hvor er det henne? Så må det være hernede i søen. Jeg ved, jeg har set noget. Okay, jeg troede lige, det var en heks, men det var bare en blæksprut. Der har vi noget gravel. Jeg har lige et par stykker med, fordi at sådan er vi. Jeg har lige 4. Hvis vi ellers kan få lov. Sådan der. Og så tager vi alt tilbage. Jeg kan se, at den nætter. Vi hopper hurtigt ind i nætter, men kun for lige at scout, og så hopper vi altså ud igen. Så det bliver altså først i næste episode. At vi tager et smugkig ind i nether. I hvert fald mere end vi gør. Fordi lige nu så laver vi bare portalen, og sørger for, at der også er en portal ind i nether. Og så smutter vi ud igen. Kan vi... er det ikke noget med, man kan... 3. 3. Det her. Får man ikke flint ud af det her? Det mener man gør. Det kan også være, at det er en anden måde, man får flint på. Jeg synes, jeg er lidt uheldig, hvis det er den her måde, man får... Der fik vi noget flint. Det var den måde. Godt. Vi har sådan set ikke noget jern, så det skal vi jo også egentlig også lige have smeltet. Et stykke jern. Jeg tænker lige at smide alt det her ind, fordi at hey, det kan jeg forberede i næste episode. Jeg vil helst ikke miste for meget, hvis jeg nu falder ned i nætter. Det vil ikke være så godt. Så tænker jeg lige, at tage den der med i stedet for. Så har vi altså et stykke, og hvor flint nu? Den er her. Er det ned i bunden? Hvad er det? Iron nugget, okay.
Er det ligesom guld nuggets? Noget? Det må det da være. Har det nogen funktion, tænker jeg. Altså guld nuggets, dem ved jeg, de har vist ikke nogen funktion. Building terrain. Kæks. Okay, hvor spawnede vi? Alle de lydeffekter. Gutter. Prøv at se, det er mega epic sted, vi spawnede. Oh, nej. Der kører et monster, jeg hopper altså lige ud igen. Jeg er ikke lige at være inde, eller jeg synes, det er sådan Men vi er altså nødt til at skaffe det kort for at få nogle XP, så ja, der er altså ikke noget at gøre for. Men ja. Jeg vil sige tak, fordi I så med i det afsnit, og glæder jer til i morgen, hvor der kommer endnu et fedt afsnit inden for min singleplayer. Jeg glæder mig i hvert fald helt vildt til at få det optaget, og til at få det lagt ud til jer derude. Men i hvert fald, mit navn er Tordenskjold, og hvis I kunne lide afsnittet, så smid det et like. Hvis I ikke kunne lide det, så smid det et dislike. Og ellers så må I gerne smide en kommentar, eller abonnere, alt det der. Men i hvert fald, vi ses i en anden video. Hej hej!